Når du fortæller de her historier, så har jeg indtryk af, at det er vigtigt for dig, at de handler om noget, som jeg sagde, uden at det er et budskab med en løftet pegefinger. Hvorfor er det vigtigt for dig, at det er mere end bare et drab, der skal opklares? Jamen, det er nemlig fuldstændig rigtigt, som du siger. Jeg har ikke så meget, altså, det er ikke en løftet pegefinger. Når jeg tager fat i et emne, eller bliver inspireret eller interesseret i noget, så er det ikke for at sige, nu skal vi alle sammen se på for eksempel kvindehandel, eller vores egen hævntørst, eller vores egen alt muligt. Men det er det, der optager mig. Det er nogle følelser, nogle ting, som jeg bliver inspireret af, eller gjort nysgerrig på, er måske i virkeligheden et rigtigere ord. Ikke? Og det tager jeg så fat, fordi det er det, der er omkring os. Det er simpelthen det, der er lige om hjørnet for de fleste af os, og det kan jo så være, om det er netdating, eller om det er, at man bliver forarvet over, at der er nogle bagmænd, der tjener så mange penge, at de fleste af os tror, det er løgn på at udnytte andre mennesker. Ikke? Altså, de ting kan interessere mig, og så tænker jeg, jamen, så er det her, jeg ligger snittet i min krimi, men så er der jo nogle andre ting også. Som regel er der jo flere lag. Jeg kan godt lide det der med, at der kan være flere tilgange til en historie. Men jeg har også indtryk af, at du har gjort Louise Rick den her gang en smule grimmere, og nu tror jeg jo ikke, at du er Louise. Jeg tror jo faktisk, at du er lidt af alle de personer, som du beskriver, og lidt af, ja, af nogle af politifolkene. Og nogle gange er der også noget af det, du gerne ville være i nogle af de karakterer, du beskriver. Ja, er det ikke rigtigt? Det er, når de er seje. Når de er seje, ja. Du vil gerne have været den, der sagde, rend mig røven til ham, der var Vilumsen, dengang du arbejdede, ja, som tjener. Ja, jeg arbejder stadig på, hvem jeg tør at sige det til, men jeg ved ikke rigtigt. Men er det rigtigt opfattet, at du har gjort Louise rigtig grimmere? Fordi jeg synes jo, at der er tendenser til, at hun er utrolig selvoptaget og meget egoistisk og gør, hvad det passer hende. Der er en scene i bogen, hvor nu jeg ikke skal afsløre for meget, men hvor hun bliver konfronteret med, hvordan hun i virkeligheden også er. Og da jeg læste de der 12 linjer, du skrev om hende, der tænkte jeg, at det var alligevel en karakteristik, der gjorde ondt. Men ved du hvad, det er det jo lidt, og noget af det er også mig. Altså også af den side, som ikke er den pæne, rolige, ikke? Fordi hvorfor nogle stikord vil du sætte på den side? Egoistisk? Jamen det vil sige, at man tager meget plads. Altså man vil gerne have lov at gøre alle de ting, man har lyst til. For eksempel når jeg sætter mig og skriver, ikke, så synes jeg, det er fuldstændig naturligt, at Sara, hun kan bare trække sig i skrive i, og det har hun fuldstændig lov til. Så må min mand klare forretningen derhjemme. Ikke? Altså, det han handler nikker, om mig. Jeg har set over, han nikker. Det er hårdt. Ja, det gør det er hårdt, når du skriver. Så er det mig, der skal have lov at gøre sådan. Ikke? Nej, skal man nu indrette sig, når nu har man fået sig en hund, skal man så også... Så er der nogle ting, man ikke kan. Det synes jeg også er lidt irriterende. Altså, der er nogle ting, hvor jeg tænker, hold da kæft, bare du selv kan være der, ikke? Ja. Og det er jo så ikke kun mig, tror jeg. Jeg tror måske, at vi flere, som godt kan se den del af os. Nej, ikke dig, det ved jeg godt. Du fylder næsten ingenting. Så på den måde, der er der da noget med, at man pludselig kan blive så egocentreret, at man i virkeligheden... Og nu vender jeg tilbage til det med Louise Rick, mest er optaget af sit arbejde, ikke rigtig vil tage ansvar, for eksempel for at få en familie, altså for eksempel for at binde sig, for tænk nu, hvis der går noget fra en. Ikke? Nu har jeg jo faktisk levet alene med mit barn i rigtig mange år, i 8 år eller sådan noget, før jeg mødte min mand, og vi blev gift, og vi blev store familie, og det er skønt, men der er sgu da lidt tilpasning, altså der er jo ikke så mange at diskutere med, hvis man bare er sig selv, ikke? Men så er det sådan, for jeg ved jo, du tager væk nogle gange, så tager du væk, fordi du skal have styr på noget, og så forsvinder du væk og har kunne gøre det en uge, 14 dage. Er det så, har du nogle gange lidt fornemmelsen af, at du smækker døren bag dig og tænker, I må klare jer selv, nu skal jeg have skrevet min bog? Ja, det kan jeg love dig. Ja. Ja, det har jeg. Kompenserer du så for det nu, når den er færdig? Er der så en periode, hvor nu er det så din mand og dit barn? Nej, så er jeg bare ser på en anden måde. Hvordan nej, er det? Nej, så tager jeg for eksempel lige taget en uge til Gran Canaria alene på et børnefrit hotel for at komme over udgivelsen og ligge og lige blive mig selv igen. Altså, det er jo skide godt, ikke? Men det fylder en del hen i familielivet, fordi det handler om mig og mig og mig. Er vi ikke mange, der godt kunne tænke sig at have det sådan, at man kunne tage væk sådan en gang med børnefri og familiefri, og jeg ved ikke hvad? Ja, der er mange, der nikker her. Ja, og det kunne Louise Rick også rigtig, rigtig godt. Nu tager hun ikke væk, nu tager hun mest ind på politigården, fordi det er der, hun har sit rum, eller hvad man skal sige. Hvad tænkte du så, da du sad på Gran Canaria, var familiefri og børnefri, børnefrit hotel, siger du? Hvad sagde du så der? Jamen prøv at høre, sådan, det er jo nemt, så det, som er så interessant. Så var jeg faktisk taget ned for at læse nogle krimier, altså nogle andres krimier, og lå bare der. Og pludselig, så røg den aller sidste brik på plads i næste plot. Og så som min helt fantastiske mand, han siger, jamen Sara, så var det jo det hele værd. Så var det da godt, du tog afsted. Fordi nu er alle ender flettet sammen til næste historie. Så igen kommer det til at handle. Fordi det er rigtigt, jeg vil sige, på de sidste 3 sider i den her bog, der står der faktisk noget, som gør det naturligt, at der skal skrives en bog og historie til. Så har jeg ikke sagt for meget. Det er ikke det samme som, at den ikke er afsluttet, men at der står noget på de sidste sider, som gør, at jeg tænker, nå, så tror fanden, du har gået og sagt, at du vidste, hvor den næste skulle hen.
Er du rastløs? Er det sådan, at når du er færdig, så skal du vide, hvor den næste kommer, for ikke at løbe tør? Nej, overhovedet ikke. Fordi det, jeg har det meget sådan, at det er historierne, der fanger mig. Altså, jeg sætter mig ikke ned og vil fremelske den næste historie. Men når den kommer, og det står simpelthen så klart som noget, der jo allerede er i gang med at ske, eller er sket, så bliver jeg rastløs. Fordi så er det ligesom, hvis I nogensinde popper popcorn i en gryde, ligesom jeg for eksempel elsker at gøre, så er det der, hvor de virkelig eksploderer, og det siger, og så skal man ikke tage låget af. Hvis man først tager det af, så fiser alle popcornene ud over hele køkkenet. Og det er der, jeg er nu. Altså, hvis jeg har det hele inde i hovedet, så skal man altså ikke tage låget. Hvis man kommer til at lette det bare en lille bit smule, så siger det så. Vi er ved at være tiden, og ved at være gode, ja. Så vi skal til et lidt kortere svar. Fortæl mig lige, hvornår i processen tænker du, hvorfor er det, jeg gør det her? Hvornår lider du mest? Jamen, det gør jeg først bagefter. Jeg gør det ikke rigtig mens. Altså, bortset fra, jeg synes, denne her hævnsgudinde var hård at skrive, fordi jeg var så meget med selv. Altså, det er ikke nogen hemmelighed, at jeg var følelsesmæssigt inde i den, både på gode og dårlige sider, og når den skulle have nogle hug, ikke? Så jeg var ret udmattet undervejs. Men i virkeligheden, så er det jo først, når den skal udkomme. Er det det? Ja. Er det fordi, er du bange for, hvad de her mennesker synes om det, eller er det anmelderne? Ja, for jeg eller? Vil så gerne, altså jeg synes, når der er noget, jeg selv er blevet så glad for, så vil jeg selvfølgelig rigtig gerne dele det, så betyder det da noget for mig, at mine læsere også er glade. Så i virkeligheden er det nu her, altså i PR-processen, at du faktisk har det værst med den bog, du har lavet. Og fordi du er allerede videre ved at skrive det næste op i dit hoved. Ja. Hvornår tænker du så i processen, det er derfor, jeg gør det? Det gør jeg, når læserne begynder at skrive til mig, at den sad lige i øjet. Eller hvornår kommer den næste? Altså det, jeg vil sige, den har jo kun været udkommet, den har været ude en eller to dage, da de første mails begyndte at komme med, ja, vi er klar til den næste, hvornår kommer den? Og det er jo fantastisk, altså jeg mener, så er det jo det hele værd. Og hvornår kommer den så? Ah, vi tager den lige. Jeg har jo ikke begyndt at skrive endnu. Det er jo kun op i bøtten. Og hvor lang tid går der fra bøtten til papiret? Ja, det gad jeg også godt. Jeg tror ikke, der går så lang tid, fordi jeg er selv helt oppe at køre over den næste historie, så jeg glæder mig til at se, hvordan det skal ende og gå i det hele. Er du lykkelig undervejs, mens du skriver? Lykkelig, det kommer an på, hvor mange jeg har slået ihjel på den dag, fordi der er jeg sgu sjældent rigtig lykkelig. Jeg synes, det tager mig hårdt, ikke? Men til gengæld, så kan man sige, at jeg er lykkelig der, hvor jeg er på forhånd, og jeg på forhånd ved, hvad det er for en historie, jeg gerne vil. Det har jeg oplevet de sidste, det har jeg måske oplevet de sidste fire gange i virkeligheden. Altså, at jeg ved på forhånd virkelig, hvad det er for en historie, jeg gerne vil fortælle. Og når jeg så ser, at den blev sådan, jeg har det sådan, og der skal I altså ikke blive forskrækket, hvis I en dag er i nærheden af mig, når jeg har sat det sidste punktum, fordi så går jeg ud, ligegyldigt hvor det er, ligesom, og råber, yes! Højt og voldsomt. Og sidst der var det oppe i et sommerhusområde med et naboer ret tæt på, som tænkte, hold da kæft, der røg den sidste sans af fornuft. Er det derfor, at naboen, der har bedt dig om at sælge sommerhuset? Ja. Okay. Vi er blevet bortvist. Så jeg havde fornøjelsen af at møde dig i sommer, hvor jeg havde læst en af dine bøger og sagde til dig, hold kæft, du er syg i hovedet. Og det mente jeg på den pæne måde, fordi det er en interessant læsning. Men jeg vil gerne slutte med at spørge dig om en ting. Hvis nu dit eget liv og din egen karakter, dig selv, skulle præsenteres i skriftlig form, ville det så være en roman eller den engelske patient, eller ville det være en gysernovelle, eller en petitjournalistisk notits i en avis? Er det ikke noget med, at jeg stiller spørgsmål, når du har svaren, eller hvad er det for noget, du plejer at lave? Ja, det må ikke bare, det bliver en lille notits over på side 5, 6, 7, 8 stykker. Så er jeg sikker på, at det bliver en af dem, man læser 10 gange. Sara Blædel,